Jeg har tidligere lavet en food draft challenge, hvor jeg skulle vælge dem, der lignede JK mest. Og jeg har også tidligere lavet en food draft challenge, hvor jeg skulle vælge den, der lignede Opinji mest. Og siden der så har Mats så lavet sin egen food draft challenge, hvor han skulle vælge den, der lignede JK mest. Hvor han fik en masse ros for, at det var en rigtig fed og original idé. Så jeg har lavet det for et par år siden. Det er en anden snak. Men ja, eftersom jeg allerede har lavet det med JK og Opinji, så har jeg selvfølgelig kun én enkel anden YouTuber tæt på mig, som jeg kan vælge at lave det med. Det er en helt stor spiller, en helt fantastisk person, som vi alle elsker her på YouTube. Men desværre så tænker jeg, at det at lave det på Merch ikke vil give sådan det helt store views, så jeg har bare valgt at lave det på Matt i stedet for. Så ja, mine damer og herrer, som I kan se her på skærmen, så skal vi lave en food draft i dag, hvor jeg skal vælge den person, der basically den person, den spiller, whatever, der ligner FIFA Matt DK, the man himself, gamermanden, kært barn har mange navne. Den, der ligner ham mest. Og det fede ved det er jo, at Matt har jo faktisk sådan to faces. Han havde sin en face, hvor... Ja. Og så har han sin nye face nu, hvor han er lige en stjerne. Manden er altså se på ham. Han ser godt ud. Så ja, man kan jo sige, at der er to helt forskellige udsvinger, vi kan gå efter her. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Vi hopper i hvert fald ud i det her. Vi skal vælge information. Hvilken information? Det er vel egentlig fuldstændig ligegyldigt, men vi vælger at gå med en 4-4-2 flad. Fordi det er... utrolig basic, ligesom Matt. Og vi skal vælge en, der ligner Matt her. Wow, den er allerede svær. Hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg faktisk, at der er med Merino. Der er faktisk nogle gode ligheder her. Sådan håret og lidt af hver. Det kan noget. Skægget og så videre. Ved du hvad, vi vælger at gå med ham. Forfærdeligt player pick, men altså, det er jo som, at det er. Vi skal have den næste her. Hold da kæft, der er nogle at vælge imellem. Ikke mange af dem ligner Matt utrolig meget. Casillas er et godt bud, faktisk. Synes Emiliano Martinez ikke sådan rigtigt. Jeg vælger at gå med Casillas igen, det her lille skæg her. Det er lidt sådan random, krøllet hår, der ikke rigtig er sat op på nogen bestemt måde. I mean, vi tager det. Så har vi altså forsvaret, vi skal i gang med her. Højre bakken, og... Den er sgu lidt svær, den her. Jeg synes faktisk, den er utrolig svær. Jeg tror, jeg vælger at gå med Castagne. I don't know, ligner ham? Måske ikke så meget. Sådan er det. Hvad har vi her? Well... Honestly, Mats Hummels. Jeg ser den. Jeg ser den. Der er faktisk nogle ligheder der. Okay, og det er et kompliment til. Det er et kompliment til, at Mads Hummels er en nydelig, men flot mand. Flot mand. Her der... Okay, det her det er tragisk. Det er fuldstændig tragisk. Der var en del i streg nu, jeg ikke kan lige synes, ligner sådan Matt ekstremt meget. Og det her, det sådan understreger ret godt problemet. Du kigger på dem her, og der er ikke rigtig nogen, der ligner Matt faktisk. Sådan overhovedet ikke. Så det er måske en genie. Det er det bedste, vi kan gøre, som I kan se her. Ja, det er gået lidt ned ad bakke. Sådan jeg egentlig synes, der har været nogen, der ligner sådan ret godt her igen. Der er vi sgu lidt, altså der er vel egentlig kun et rigtigt valg her. Og det er ham her, Puertas. Som tilfældigvis måske også er det dårligste af dem alle sammen, men det ved jeg egentlig ikke. Vi skal have to angriber i hvert fald, kom on. Der må være noget her, striker potential. Matt, han er jo en striker ude i byen. Nej, jeg hørte, oh my god. Oh my god, prime icon moments er me. Og så kan jeg ikke engang tage ham. Well, medmindre han selvfølgelig ligner Matt. Det gør han bare ikke rigtigt. Altså det alene, at Cantona og Ronaldo ikke har noget hårdt, det er sådan lidt... Se, hvis vi havde en Opinji draft, så havde den sgu ramt meget godt den her med enten Cantona eller Ernie. Specielt Cantona rammer den egentlig meget godt, men altså... Er vi ikke næsten nødt til at tage Suker her? Altså, og det vi er nødt til at tage ham, det viser bare sådan, hvor elendigt, at det faktisk var det der. Okay, det næste... nej, der er bare heller ikke noget her. Well, det er startelveren. Vi skal have lavet en bænk nu. Ja tak. Starter med keeperen her. Come on, spiller mig egentlig. Jeg er egentlig sådan ret tilfreds med... hvad vi har på keeperen. Casillas allerede i forvejen, og der er ikke rigtig nogen her. Der er bare ikke rigtig nogen her, der ligner Matt overhovedet. Og igen her, tragisk. Jeg tænker, det er alene, at Joachim Andersen er dansker. Det er vi nødt til at gå med. Nationalitet i hvert fald. Der lever de begge to op til... der har de i hvert fald en fællesnævner der. Men altså, legit. Altså... Det... ja. Jeg ved selvfølgelig, altså, okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og lyder, som om jeg er sådan utilfreds. Sådan. Det er kraftigt mig også for dårligt, at vi ikke finder nogen her, der ligner Matt på en prik. Altså, well, hvad havde jeg regnet med? Men der, du kigger bare her sådan, altså så har du, well, Makelele, det giver lidt sig selv, hvorfor jeg ikke vælger ham. Det samme med Casemiro, og egentlig også De Bruyne. Så allerede der, det er tre afskrevet, fordi de slet ikke har den samme hudfarve som Matt. Altså, du har Makelele, der er mørk i huden. Casemiro, han er egentlig også rimelig mørk i huden. De Bruyne, han er rød. Bruh. Så har du Ljungberg og hvad hedder det, Bernardo Silva tilbage. Måske Bernardo Silva ikke er det værste pick her, faktisk. Og her, der synes jeg faktisk, helt ærligt, Gerard Moreno, jeg kan faktisk godt se den igen. Det, der er meget specielt ved Mats hår, det er, at det er sådan abstrakt kunst. I ved, abstrakt kunst,
Det er, hvor man bare, altså det giver så lidt mening, at folk siger, og det giver totalt god mening. Det er præcis det samme med mat hår. Det er så rodet, at det bare fungerer. Det ser bare godt ud. Og jeg er misfundet as fuck på det. Og det er det samme med Gerard Morenos hår her, faktisk. Vi tager ham. Her måske en... Ja, så alligevel. Altså, jeg synes lige short tag første omgang, men så alligevel... Altså, det er bare det der med, at altså, du har sådan en Daniel Vaz, du kan hurtigt bare afskrive ham. Fordi han har lyst hår. Hvis han nu havde mørkt hår, så var den faktisk rimelig. Altså, også fordi igen, danskere og sådan noget der, men... Altså, er der overhovedet noget som helst her, man kan være sådan lidt, og måske er der lidt mat over ham der. Ikke rigtigt. Vi tager bare shorts her alligevel for en god ordens skyld. Vi har 4 spillere tilbage. Ikke lang tid nu. Joachim Mæhle, og ved du hvad? Den her jeg gør. Joachim Mæhle, den dansker, mørkt hår. Allerede der. Den er fuldstændig perfekt. Det kunne ikke blive bedre. Vi tager Joachim Mæhle der. Og så har vi 3 nu. Her der... der gik det sådan ned ad bakke igen. Allersidste spiller, vi skal have valgt ind på holdet her. Og... Ja, vi kunne så ikke slutte af med en banger. Desværre. Der er faktisk ikke nogen af dem, der ligner Matt. Vi går med at koste, I guess. Hold nu kæft, det var tragisk. Så bare når vi får en 179 rated trup, eller det vil sige, jeg kan selvfølgelig lave om på holdet for at få det lidt bedre endnu. Altså planen er, at jeg skal ind og spille en kamp, og det er at holde ligegyldigt hvad. Jeg kommer til at stille det bedst mulige holdopstilling. Jeg kommer ikke til at sidde og kigge på alle spillerne sådan lidt, okay, vi skal have de spillere ind, der ligner Matt mest. Come on, det er bare fuldstændig sindssygt. Men jeg tænker, at vi i hvert fald lige ser, der må være nogle måder, man kan gøre det her hold bedre på. Uden at lægge så meget mere tanke i holdet end det her, så tror jeg, at nogenlunde det er det bedste, vi kan komme op med. Hvilket helt ærligt faktisk overhovedet ikke er dumt. Altså forsvaret, du har Casillas på mål, det er decent. John Stones, det er okay. Hummels, hvis han har noget med pace, fair nok. Hvad hedder det, Cancelo på venstrebacken er fuldstændig insane. Og Joachim Mæhle, altså han er jo bare the goat. Så der er ikke så meget at komme efter. Ferran Torres kort her, jeg glæder mig utrolig meget til at prøve. Future Stars ser rimelig decent ud. Marino på midtbanen er okay. Sammen med Ballack selvfølgelig også. Insigne på venstrekanten. Og angrebet, altså du har Suka og du har Fernando Morientes. Jeg synes det kan noget. Og igen, 88 rating, 94 kemi. Det kunne faktisk have været meget værre. Så ja, det er det holdet. Umiddelbart kan jeg ikke sige nogen måde på, hvordan det kan forbedre kemi. Ikke engang hvis jeg bytter rundt på Ballack eller Marino eller sådan noget. Jeg tror, det er så nogenlunde det bedste, vi kan gøre det her. I hvert fald ligegyldigt hvad, så... Ja. Yeah. Så gider jeg ikke at sidde og spille alt for meget tid på det. Så boys and girls, skal vi ikke bare komme i gang med... Well, jeg vil sige draften, men man kunne også måske bare sige den eneste kamp, fordi no way, jeg vinder med det her hold. Holdet vi møder... Oh my god. Det var et godt hold. Og der er ikke offside der. Jeg når ikke at trække offside'en. Det tog sådan 2 minutter. Fuck sake. Og come on, Mæhle. Du får fat på bolden, og jeg kan nok skille mig af med den igen. Det er ikke så godt det her. Det er slet ikke godt det her. Goddammit. De er også 2 sammen. De spiller godt. Shit, mand. Og de har Pelle. Det er sådan. Det er også lidt snyd. Jeg skulle godt lade det her. Insigne. Ind over. Come on. Skyd. Bro. Jeg trykker skyd. Og manden står og tænker. Nej. Lad os lade med at skyde. For fuck's sake. Og igen, jeg tror egentlig, jeg kan nå at trække offside'en. Jeg er tydeligvis også bare for langsom. Det er sgu godt tage det der Casillas til gengæld. Johan Cruyff bliver blokeret. Kommer så alligevel igen. Bro, this is not fair. Hvor mange icons har de også lige dem her, man? What the fuck? Oi, sugar, let's go. Ole. Hvordan er han så langsom? Hvorfor er han så langsom? Hvad skal der ske? Godt spillet det her, Morientes. Øj, det er godt lavet, Morientes. Come on, please. Returen. Hvad foregår der? Så er det kraftet med Sugar igen. Han er kørt. Prøv at se ham. The man. Fuck, han er elendig, mand. Han er piv. Han er elendig, mand. Det er godt lavet det her. Morientes. Come on, mand. Og det er godt lavet det der, men det er sukker. Ja, det er sukker. Vi prøver alligevel, hvis vi kan få det bedste ud af det. Hvem har vi derinde? Morientes, det er faktisk godt lavet. Vi skyder på mål, og den sidder lige på keeperen. Bro, der er sådan, du har sådan et bredt mål, du kan skyde på. Og du vælger at skyde det eneste, hvor der står en målmand. Come on, mand.
Det er godt spillet. Sugar. Oh, honey. Oh shit, vi er stadig bagud. Fuck, jeg skal lige i gang. Så det er selvfølgelig et problem, det her. Fuck, det er godt taget. Wait, den gik ind. Wait, den gik ind. Hvad? Jeg ved ikke, hvordan det gav mening, at den gik ind, men... Fair nok. Please see, der er ikke offside der, og han de-sweater den. Okay, wow. Well, det der, det er godt lavet, det må jeg give dem, men... Oh, når han har taget den. Oh jo, det var lige før, jeg tænkte, at var offside, hvis han havde noget at tage den på stregen, det kunne være sjovt. Det, der irriterer mig, det er, at det er sådan, det er så andet mål, der går ind i den her kamp, right? På, at jeg egentlig trækker offside'en. Jeg synes bare, spillerne er utroligt sløve at styre. Det er sjovt, fordi da jeg spillede draften, den sidste draft, jeg lavede, der synes jeg egentlig, at gameplayet var godt. Der tabte jeg bare, fordi jeg var trash. Her, der synes jeg virkelig, at jeg taber, fordi det går så langsomt. Altså, det er virkelig, virkelig forfærdeligt at spille. Kom så, vi skal lige have en sidste. Lige en sidste base. Let's go. Glem det. Jo, ved du hvad? Åh, for fuck's sake, så afleverer den så til den forkerte person. Jeg sagde ikke, han skulle have et mål. Lad være. Nå, dommeren fløjt af. Okay, let's go. Dommeren er bare sådan ligeglad. Han har en friløber. Fuck, det bliver fløjt af. Let's go. Tomme plads over det hele. Det er fandme i orden. Jeg havde heller ikke kommet og støtte op omkring det her lort, hvis jeg var mig, der var fan af det her hold. Fordi, F, det var elendigt det der. Men noget, der også var elendigt. Sorry to say, det var gameplayet. Og nok det værste, jeg nogensinde oplevede det der. Det gik så fucking langsomt. Men det er, hvad det er. Taber 4-1 her. Det var sjovt nok at prøve til enkelt. Jeg synes egentlig ikke, vi var udspillet. Jeg synes, vi havde fine chancer. Gode muligheder. Det havde modstanderen også. At de så kan komme igennem på... Ja, at gameplay ikke helt følger med, det er hvad det er. Men med det, mine damer og herrer, så var det altså også det for den her draft her. Jeg vil sige, under alle omstændigheder, så var det fucking sjovt at prøve det der. Det var sjovt at lave draftet. Knap sjovt at spille, men altså, hey, what can you do? Det er jo FIFA. Så. Ja, det er ikke fordi, man forventer, det er sjovt generelt, når du åbner spillet op. Men anyways, det var det for den her video, mine damer og herrer. Tusind tak, fordi du så med alle sammen. Der er selvfølgelig link til Mads kanal nede i beskrivelsen. Gå ind og smid ham noget kærlighed. Han uploader relativt ofte på sin kanal, faktisk. Og ikke nok med det. Det er quality content. Så ja, gå ind og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Andet ikke at sige herfra, selvfølgelig som altid. Tusind tak, fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, sig så mere. Og vi ses.